Nu tester vi lige Securio-låsen, og I kan se her, at vi har håndtaget. Det er lige nu låst. Vi trykker på den øverste knap her, hvor vi låser det op. Og på højre side har vi låsknappen, når vi er inde. På venstre side har vi låsknappen, når vi er ude. Så lige nu kan vi åbne, og det er jo fint. Hvis vi så låser, når vi er ude af huset, så se, den er låst nu her. Vi låser lige op igen. Og vi låser, når vi er inde. Det er den over på højre side. Jeg tror ikke, den låst ordentligt. Det gør den der. Og den er låst. Forskellen er, og der kan I se her, hvis vi lige drejer den et øjeblik. Der sidder en lille knap her. Hop. Den ramte nu her. Jeg låste, som om vi var inde i huset, og det vil sige, at nu kan jeg åbne håndtaget. Og jeg lukker det ned igen. Og der kan jeg høre, så låser den. Så det øjeblik, jeg så har lukket vinduet igen, så er den nu låst. Indtil jeg låser op, eller indtil jeg trykker på knappen her. Hvis jeg nu ikke gør noget her, men bare siger, nu har jeg låst op her, og vinduet eller døren er i princippet åben. Jeg rører ikke håndtaget, jeg åbner ikke, gør ikke noget, så låser den igen. Og det er jo rigtig smart, hvis man siger, nej, jeg fortrød, men glemte det egentlig. Så låser den selv. Trykker man her, så er der åben, indtil jeg lukker håndtaget igen. Og så låser den lige om et øjeblik. Så det er en rigtig smart funktion. Og igen, vi låser op. Hvis vi nu prøver lige at teste med, at vi låser, som om vi er ude af huset. Det vil sige den over på venstre side. Så kan I se her, der er nu låst. Men når jeg klikker på den her escape-knap, kan I se, sker ingenting, den låser ikke op. Det er forskellen på lås inde og lås ude knappen. Nu er det låst op igen, og det hele virker.